Så de mig. Så er der også 2 på ski. Ja, det kender mor. Og Dimon er alene ude at stå på ski. Fordi de andre kører for hurtigt. Ja, ja, så får vi lov at nyde landskabet imens. Ja, Dimon. Ja, så er det en pause. De kører meget stærkt. Det er så flot. Ja. Dimon. Er det flot? Så kører du på ski med gennem, mor? Ja, du er dygtig til det. Ja. Forsigtigt. Forsigtigt. Halløj. Halløj, hvor er det fint, hva'? Ej, det er så fint. Skal vi se, om vi kan finde de andre. Hvor tror det er henne? Skal vi se, om vi kan finde de andre. Kom, så kører vi. Ja, det er dreng. Det er dreng. Så kommer der en bakke herop, kan vi se. Og der tror jeg så, det vil være smart og kameraet i lommen og bruge begge hænder til skistavene. Så vi siger tak. Dimon. Halløj. Ej, du er fin.